Ja, jeg fortsætter arbejde med det regneark fra videoen Kaninvækst 1. Jeg var nødt til at have fået beregnet antallet af kaniner et antal måneder frem, men det ser jo lidt fjollet ud med 134,00956 og så videre kaniner. Vi skal have gjort noget ved tallene her. Vi bliver nødt til at formatere dem som, nu er de markeret, og formatere dem som hele tal. Så jeg markerer lige y-rækken der, og så højreklikker jeg, og vælger formater celler. Og så vælger jeg tal og tal, og så antal decimaler 0. Sådan. Så ser det mere ordentligt ud. Sådan. Så det næste, jeg kunne tænke mig, det var at indsætte en graf. Så markerer jeg x- og y-kolonnerne her, inklusiv overskrifter. Sådan. Og så går jeg op i diagrammer. Ja, det kan man finde et eller andet sted. Lige i mit program, der står det her. Men man kan også gå op i indsæt diagram. Og så skal man finde noget, der hedder punktdiagram eller punkt eller sådan et eller andet. Og undertypen, ja, lad os prøve den her. Punktdiagram med mærker, står der på den her. Så får jeg sådan et diagram, jeg lige kan flytte lidt rundt på her. Og jeg kan se, at de her punkter, det svarer til mine rækker. Mine sammenhængende rækker, der er antal måneder og antal kaniner. Hvis jeg højreklikker på det her, så kan jeg skifte seriediagramtype. Kan jeg gøre heroppe og vælge punktdiagram med jævne kurver i stedet for. Så ser det måske lidt pænere ud. Sådan der. Og det sjove ved sådan et regneark, det er, at man kan... Dels så kan man formatere det her diagram på alle mulige måder og skifte farve og sætte baggrundsbilleder ind. Men man kan også eksperimentere lidt med vækstraten for eksempel. Lad os sige, at jeg vil prøve at ændre vækstraten til 7%, så jeg taster simpelthen 7% og så enter. Så kan man se, så ændrer tallene sig i tabellen her, og diagrammet, det ændrer sig også. Så man kan altså undersøge for eksempel, hvor meget skal vækstraten være, for at der er 100 kaniner, for at der er 1000 kaniner efter 5 år, eller hvad man nu kunne tænke sig at undersøge. Man kan også vælge at se, hvad sker der, hvis vi ikke starter med 100 kaniner, men kun med 5 kaniner, så ændrer jeg bare startantallet her til 5. Og så ændrer tallene sig så i hele regnearket, så hele regnearket bliver genberegnet. Sådan der. Jeg kan lige vise, hvordan man kan sætte et baggrundsbillede ind måske. Eller først så kunne jeg måske lige fjerne gitterlinjerne. Jeg højreklikker og vælger formatere gitterlinjer. Og vælger ingen streg her. Okay, sådan, så bliver de fjernet. Og hvis jeg så højreklikker i afbildningsområdet, der er både et afbildningsområde og et diagramområde, så vælger afbildningsområdet her og formaterer afbildningsområdet, så kan jeg gå ind i fyld og billede og vælge et billede. Og nu har jeg et billede et eller andet sted her. En kanin. Der. Indsæt. Og jeg kan måske gøre den lidt gennemsigtig. Sådan. Ja, det kunne jeg måske godt tænke mig at gøre lidt anderledes. Jeg går lige tilbage og siger billedet, hvis jeg sætter flueben i side om side, så bliver det vist lidt bedre. Okay. Sådan. Så skal jeg justere størrelsen lidt, så jeg kan se hele kaninen. Nå, det kan I selv pille lidt med. Så god fornøjelse med at lege med regneark.